Så du er urolig. Væk med dig. Hey, de sure gespenst. Hvorfor tror du lige, at det er, du skal gå rundt og genere folk af landsbyer? En nisse. Han må vide, hvor julemanden bor. Kom her til en lille råd. Vil jeg se, du kan fange mig? Bare for. Du kan da se, om du kan fange mig. Kom her, din lille råd. Nej, han har lige sagt det. Du skal ikke løbe, det er, de kommer selv ind. Jeg tror, I skal begynde at løbe. Skal de begynde at løbe? Nej. Du skal sige det, og så kommer nisserne. Og nisserne. Så er det ret. De lokkede The Grinch rundt hele eftermiddagen. De lavede nummer med. Og snart muligheden til Løb det til dig, kom så. Drag det her. På et tidspunkt var hele familien samlet foran en stor port, hvor The Grinch havde gemt sig på den anden side. Nu var han godt træt og sur af at jage rundt med dem, så han tog sit glemmepulver og dryssede ud over dem. På den måde glemte de, at de var nisser, og at de glemte, hvad julen var for noget. Og sådan reddede de både julemanden og julen. Og black. Og åben. Alt dette vidste julemanden ikke noget om. Helt åben. Og nu var det andre gang lykkelig, og der var endnu mere at lave denne jul end nogensinde før.